Jeg hedder Esben. Jeg underviser i idræt og biologi på Krusås Gymnasium, og det har jeg gjort de sidste 10 år, og jeg var glad for det. Men nu tænker jeg, at det kunne være spændende at arbejde med en anden og lidt mere divers målgruppe end de STX-elever, jeg har haft med at gøre de sidste 10 år. Jeg forsøger at gøre målene for hvert forløb tydelige for eleverne, så jeg kan have den samme gode relation til alle elever, uanset hvilket fagligt standpunkt de har. Så kan jeg bedre ligesom hjælpe dem, fordi de så ved, at jeg er med til at trække i samme retning som dem. Langt det meste af min biologiundervisning foregår inde i klasselokalet, men jeg tror virkelig, det kan være sundt for eleverne at komme ud og opleve, at det, de lærer om i deres grundbog, også findes derude ude i virkeligheden. Og så kan de få lov til at plukke noget ramsløg, eller løgkarse, eller skvalderkål, eller hvad der nu ellers er derude, og opleve, at det kan man jo rent faktisk godt spise. Det tror jeg er rigtig sundt for dem. Jeg gør min bedste for at gøre undervisning levende, og jeg tror også på, at det kan være en rigtig, rigtig god idé, at eleverne bruger kladdehæfter i høj grad, i stedet for at arbejde meget med computere. Men jeg lytter selvfølgelig meget gerne til jeres erfaringer og til elevevalueringer. Det skal bare handle om, at eleverne skal lære noget, ikke om, at de skal gøre det, der nu er nemmest. For det er ikke altid nemt at lære noget.